Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen. Det er jo fantastisk dejligt at få hul på bylden, og vi ligesom får scoret en masse kasser igen. Så er det en vigtig sejr, en god sejr igen. Det er to i streg, så det er bare lækkert. Ja, hvad sker der med Lyngby-holdet lige i øjeblikket? To sejre i træk? Ja, men det er jo svært at sige. Altså, der er jo sket mange ting her på sidste, og det er ligesom om, at det er en ny start, og vi kæmper bare hver eneste kamp, og det giver sig på det. Så det er perfekt. Det er jo bare dejligt at kunne bidrage til sejren også med nogle gode redninger, og det er jo ligesom også det, vi også keeper, og vi er med for. Det er, når det brænder på, så skal vi tage fra. Så det er dejligt at være med til. Og hvis du ligesom skal gøre status på de her to kampe, du har fået i kassen nu her, hvordan er det gået? Jeg synes, det er gået fint. Altså, det er bykampen, den er altid sådan lidt blandet, men overordnet, så synes jeg, det er gået fint. Og specielt i dag, synes jeg, at det giver rigtig godt. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.